Okay, nu her. Det er pisse sjovt. Nå. Fanden, kan du ikke se, den skifter hånd? Altså, det er pisse sjovt, for fanden. Og det er sgu ked af, mormor. Der er heller ikke mere sprudt tilbage. De har kraftedeme også ribbet hele barskabet. Hvad fanden har du gang i? Jeg prøver sgu da, mor, dreje lidt op, for fanden. Hold da helt nede, altså. Grunden til, at mormor er så pisseked af det, ikke? Det er, fordi hun er lige kommet hjem fra Grækenland, og så er hele hytten tom. Ja, så må hun kraftedeme også lige styres lidt med de der statusopdateringer på Facebook, altså helt ærligt, mand. Hvad er det, hun skrev på det, find frem? Så tager den benede gamle kælling her 14 dage til Kreta. Så må blomsterne klare sig selv derhjemme på Borgmestervangen 22, 3. til højre. Altså, hvad sker der for dig, mormor? Helt dølig, mand. Hvad fanden, svigermor? Du glemte sgu da kun at skrive penge på sit dankort, dog. Ja, ellers smid alle kronjuvelerne ud på måtten, mand. Om for fanden, computeren er det trods alt ikke taget. Det gamle år, det kan de sgu ikke slæve på, så. Ej, for helvede, mand. Det er sgu da ikke et museum, de skal åbne, mand. Hvad fanden, svigermor? Hvad så med den her? Prøv at se her. Hallo? Så. Det er sgu da meget sjovt, mormor. Tænk dig om, når du er på nettet. Det skulle jo nødig gå som for Sandes mormor. Få gode råd på netsikker.nu. Ej, for helvede, de har kraftedeme også nappet min gamle tegning.